Hej, jeg hedder Claus Gerte, og mit tegn er jo Claus. Jeg har lavet den omtalte artikel i Politiken lørdag den 22. februar 2014. Døve indtager uddannet uden tolk. Så jeg vil gerne fortælle min historie i uddannelsessystemet, som tvært hørehæmmede, nægten døv, og blev senere C-opereret. Efter at få scoret eksamensbevis, der flyttede jeg til Aarhus i 1999 og startede på en universitetsuddannelse, som ingen havde forventet. Jeg søgte om transporttolk, men desværre kunne jeg ikke få. Så jeg måtte nøjes med FM-udskyer, og der var nogle studiekammerater, som tog noter for mig. Hvad fik jeg af det? Nope. Der var frustrationer, der var tårer og usikkerhed og præstationsangst. Jeg var ikke god til at råbe om hjælp, da jeg frygtede for at være en besværlig studerende. Men det lykkedes at få transporttolk halvt år efter, og der kom der en helt ny verden med faglige begreber, og kunne være med i forelæsninger og i gruppearbejde. Men desværre fik jeg ikke en studiegruppe, fordi der skulle blive 12 en uge før, og da jeg kunne ikke følge med det hele på en gang, når man snakker om munden på hinanden. Så jeg var næsten overladt til mig selv, og jeg knoklede videre. Men det endte med både psykisk og fysisk problemer, for jeg levede kun for tysk. Jeg kunne bare læse og lægge. Jeg tænkte, at der var et socialt liv ved tiden af, fordi jeg ville vise, at jeg kunne noget. Det endte med, at jeg måtte sige farvel til min drømmestudie af personlige årsager, men det var hårdt. Jeg skulle lytte til mit hjerte. Så jeg undersøgte muligheder for, hvad jeg kunne tage, da jeg valgte en uddannelse som folkeskolelærer, fordi det var den grundlæggende fundamentet til at sprede ud til andre uddannelser eller overbygning som konsulent eller vejleder. Og det var faktisk 5 spændende lærerige år på lærerstudiet. Og jeg hørte rigtigt. En læreruddannelse har normalt 4 år, men der var sgu nogen, som ikke kunne finde ud af med mig i et praktisk sted, fordi jeg var den, som jeg er. Og var, så der kom lige et år oveni. Men de 5 år på læreruddannelse, der studerede jeg og knoklede, og der havde jeg også transporttolk fra starten, og jeg havde nogle herlige lærere og nogle abelfabelige studiekammerater, som tog noter for meget, og det var også nogle gode gruppearbejde, og men der er selvfølgelig også nogen, der ligesom ikke kunne røve en rigtig kvantitere mig. Men så der skulle kæmpe med tårer og smil og have den der bite on. Og under en lærerstudie, så fornemmer jeg, at min hørelse blev den dårlige. Dårlig og dårlig, jeg tænkte, der er et eller andet galt. Fordi jeg ville ikke være den helt døve, jeg var vant til hele mit office. At kunne tale og kommunikere med normalhørende og opbruge transport, når jeg var sammen med døve og høre hende også. Så jeg besluttede at bruge indopereret CI i 2005. Da jeg ville jo ikke mit lyn, for jeg hørte meget musik, og jeg snakkede også meget. Så det var fantastisk, og det var en helt ny univers med nye lyde, som jeg ikke havde hørt før, og kunne bedre høre mine egne udtalelsesfejl. Men jeg vil bare sige, at se er en supermang, og det er at forbedre min hørelse endnu bedre. Men jeg skal døv, når se er lukket. Men det lykkedes at afslutte min uddannelse, som inden havde troet. Fordi jeg var døv, og jeg var da din bøs, sådan er det bare. Så jeg har lært at huske at nogle gange at bruge albuerne lidt mere for at komme frem. Jeg fik et job på en specialskole, hvor jeg arbejdede i 5 år. Og jeg var glad og bred, og kunne arbejde med farver og kløer på gangene og i klasserne, klasseværelser. Men der er lidt godt noget. Der var jo en krise i samfundet, hvor der skulle skæres ned. Og der bliver kolleger der ud, der sender mig op til den andre, og man gerne kan beholde sit arbejde og job. Men jeg er jo den naive, og jeg er jo for de døde, for de hører hende, og se i brugeren, og der er eleverne.
og jeg kunne tegnsprog, og jeg var mig selv, og jeg var deres lærer. Jeg lyttede til dem og underviste dem, og gav dem redskab og tro på, at de kunne noget, de ikke opgive, som de kunne tage med i rygsækken i deres videre liv og i uddannelse. Så på grund af nedskærende, der blev jeg jo afskæring. Tænk jeg en lærer, som jeg troede at bruge et konstantbrug og kunne tale og have til i. Og hvor blev det de her døve medarbejdere, som kunne kun konstantbrug og ikke kunne tale? Det er faktisk et spørgsmål, som jeg tit har undret mig lidt over. Så, ja. Men nu har jeg et arbejde, og det er kun i perioder. Så. Og det er på døvefilm, hvor jeg formår at sprede min glæde og give plads til andre gennem de tv-programmer, der er blevet lavet. Diva Tøstand, Kæreste Køttene, Fattigrøven og Klausys Blomst. Og i der uge har formået at lukke øjnene op for hinanden, forskelligheder og respekt for hinanden. Ja. Og jeg kæmper gage, fordi jeg kan ikke få ikke fuldtidsjob. Når jeg på min tv, skriver jeg at tegnsprogsbruger og har CI. Og har lagt link på, hvad er koglaen en pladen. Men nej. Afklag hver gang. Kun har haft en jobsamtale, og det var med ugen transporttrol. Og der var heller ikke mange i lokalen, så jeg kunne sagtens føre en normal samtale. Men det er ligesom at være en Hollywood-stjerne i 40'erne, og blive torteret fra. Så nu tror jeg ikke, at jeg er transportbruger, eller har CI. På mit CV efter et par gode råd fra andre, som er i samme situation som mig. Og der vil jeg sige med den her aktie, som politikken har trævet med døve indtager ud af ugen 12, så er det ikke en lyserød. Jeg er tosprog, men de kampe, jeg har haft i mit liv, så er det ikke en dansk bruser. CI er et supplement, og jeg kan få meget ud af det, men der er også begrænsninger. Så jeg er nødt til at have et tegnsprogstolk med efter mit behov og hvilken situation det er. Og man kan ikke skære en tegnsprogstolk fra. Det er et hjælpemiddel og en adgang til det samfund, vi lever i. Og kan være på lige fod med andre. Der kan være tilgængelig for alle. Da jeg giver mit store bifald til jer derude, som kunne undvære tolk. Men jeg tror ikke rigtigt på det. For vil jeg rette for en dag med så mange impulser og fuld koncentration, så vi skal lige hvile og have lige en sund for os selv, så er vi klar igen. Tada! Så til politikerne og på borgen, jobcenter og kommunerne, tro om igen. Uanset hvilken handicap vi har, så skal der være hjælpemidler og søge vejledning og hjælp til forældre med handicap i børn. Også med ord, som har ordentlig handicap, og ikke noget, man kan vælge og farve fra. Vi lever i konkurrencesamfund, og sådan kan det ikke være. Der kan give plads til alle, med eller uden handicap. Jeg husker det. Så vi kan leve i et samfund i kærlighed og harmoni. Selvom det er urealistisk, så tror jeg på det. Så jeg glæder mig til, at der bliver startet en debat omkring det, og I ser, I bruger, altså I unge, I må godt give I brød, så samfundet ligesom bunker på, wow, hvad sker der? I må have en rigtig dejlig dag.